De daglige udsendelser bliver strammet lidt op, og Jens og Sebastian får en ny kvindelig kollega. Hun er 24 år, har læst dansk og massekommunikation på Aalborg Universitet. Hun har ikke lavet tv før, og da hun blev valgt, vidste hun ikke mere om vejret, end de fleste gør. Men efter intense studier af meteorologi ved hun allerede meget. Og i det daglige arbejde holder værterne på Sprogø i tæt kontakt med meteorologerne på Dansk Meteorologisk Institut, både over telefon og fax. På trods af mangel på erfaring, mener hun selv, at hun vil være god til jobbet. Det er, fordi jeg kan fantastisk godt lide at fortælle, jeg kan godt lide at snakke, jeg kan godt lide at have en kontakt med folk. Og så har jeg bare sådan et rent subjektivt, helt personligt forhold til vejret. Og det har jeg sådan nødt til at lave lidt om på, jo ikke? Jeg er nødt til at få nogle faglige aspekter ind i det. Og det får jeg så også via, at vi har den der kontakt med DMI og meteorologerne derinde. Og jeg kan da også godt se, at det er da egentlig ret spændende, ikke? Hvordan tingene fungerer, når man først kommer ind i det, selvom det er helt nyt. Og når jeg så har den her viden, jeg har fået ind via meteorologerne, og jeg ved, hvad det er, jeg snakker om, ikke? Så synes jeg godt, at jeg er parat til at fortælle det videre ud til seerne. Selvom jeg ikke er meteorolog i forvejen. God aften. Velkommen her til vejrudsigten, sendt for direkte. God aften. Velkommen her til vejrudsigten, sendt direkte her fra Sprogø. God aften. Velkommen til vejret. Heroppe ved Skagen har det været sådan pænt solrigt i dag. Det har det måske også her noget omkring. Signe Ryge Petersen øver sig i øjeblikket på at skulle være direkte på skærmen to gange om dagen. Og hun forbereder sig på at blive sammenlignet med sin far, Søren, som også er kendt fra tv-skærmen. Altså, selvfølgelig kan det ikke undgås, at folk i starten tænker, hvad i alverden, nu står der sådan en ung pige der og blinker med øjnene og ved ikke noget om vejret, og så har hun ovenikøbet det der efternavn. Men så har jeg bare tænkt, at hvis jeg ikke er god nok til at kunne overbevise dem om, at jeg har ret til at stå der for mig selv, så er jeg nok heller god til at være der. Så det håber jeg sådan set, at jeg kan komme forbi, at jeg har en far, der hedder det, og så bare være mig selv. Det er blevet tid til skivejret. TV2's vejrudsigter kommer på længere sigt til at indeholde forskellige specialudsigter. Her i vinter kommer der hver torsdag en oversigt over skiforholdene i Europa. Og lad det være sagt med det samme, på det område er Signe Ryge Petersen slet ikke ekspert. En gang i min barndom, der havde vi en kælkebakke, hvor jeg redde afsted på en bobsled, rød bobsled og havnede nede i en møding. Og det er sådan cirka 15 år siden, og det er altså min sidste erfaring med den slags.